Velkommen til Terningernes Tilståelse, en podcast om rollespil. Mit navn er Thomas. Jeg har spillet rollespil i over 30 år. Mit navn er Morten. Jeg har spillet rollespil i over 25 år. Uanset om du er veteran eller ny, så har vi plads her ved bordet. Så Morten, i dag der vil jeg gerne have, at vi lige prøver at kigge lidt tilbage i tiden. Vi skal lige prøve at gå lidt tilbage til den gang, da det hed D&D 3rd Edition, og kigge på en del af spillet, som eksisterede dengang, som ikke er en del af spillet i dag. Og det jeg tænker på, det er Prestige Classes. Jamen lad os grave os ned i det. Dem har vi jo ikke mere, i hvert fald i 5e. Ikke som sådan, nej. Det var lige for at skitse det op helt præcis, hvad en Prestige Class egentlig var dengang. Det var jo en man kan jo næsten tillade sig at kalde det en form for endgame content. Altså det var noget man søgte mod at opnå. Det havde en masse forskellige krav. Det var en class du kunne multiclass over i, men den havde en masse krav du skulle sådan opfylde for at komme over i den. Kravene, det kunne jo være sådan noget så som at du skulle have x antal feats, du skulle kunne nogle forskellige skills. Der kunne også være at der var nogle ren storytelling elementer i det, med at du skulle have skrevet en bog, eller du skulle have slået nogen ihjel specifikt for at opnå nogle af de her classes. Så noget af det var game mechanic, og noget af det var simpelthen storytelling. Og det var egentlig det, hvad en prestige class var. Det var så en class, der gav alle mulige ekstra sjove abilities i dit kit, alle mulige andre powers, men det var noget, at man kæmpede sig henad imod. Det var ikke noget, hvor man bare sådan sagde, okay, nu er jeg level 5, nu vil jeg godt blive rogue også. Du skulle gøre lidt ekstra, planlægge lidt ekstra oven i købet, for at kunne opnå det her. Ja, det var vel, og ofte var det vel også lidt mere eksotiske classes, ikke? Nu har jeg jo aldrig været den dybt tekniske spiller, og det kan vi vende tilbage til senere, fordi det er jo en af flawsene ved de her Prestige Classes i min optik. Men der var jo, altså dem jeg selv kan huske, jeg har spillet, jeg har altid haft en fascination for den, der hedder, nu må det jo rette mig, hvis jeg hiver noget ind for Pathfinder her, men det tror jeg ikke, jeg gør. Men der var Blackguarden, jeg kan huske, der var den har du spillet på et tidspunkt, en Shadow Dancer. Nu sidder jeg bare her og siger random titler, ikke, men det kan vi selvfølgelig prøve at grave lidt ned i. Så Blackguarden var vel i min optik nærmest modsætning til Paladinen. Næsten ikke, fordi han var stadigvæk lawful. Så det var ikke en chaotic evil. Der var jo nogle alignment begrænsninger på dem og sådan nogle ting der. Altså, ikke? Men jeg kunne egentlig godt... bare lige for, at dem, der ikke aner, hvad en prestige class var, så kunne det være sjovt måske bare at grave ned i en af dem. Og Thomas, det ved jeg, det er du meget bedre til, end jeg er. Men jeg ved, at du har spillet Shadow Dancer på et tidspunkt. Er det ikke korrekt? Jo, og jeg tror faktisk ovenikøbet, det var sådan den første prestige class, jeg opdagede i sin tid. Og straks forelskede mig i ideen bag den. Hvis man lige skal kigge ned i, hvad en Shadow Dancer så egentlig var. Altså, titlen i sig selv giver jo sådan lidt associationer til, at det måske er noget rogue-ish noget. Det var det faktisk ikke engang nødvendigvis. Det var en, der havde kræfter, der ligesom påvirkede skyggerne. Det var ideelt selvfølgelig at have noget rogue background, hvis man sådan ville gøre rigtig meget ud af det her kit i forvejen. Men en fighter i sig selv i tung rustning kunne også gøre det. For at skulle kunne blive det, så skulle man have nogle forskellige feats igen. Man skulle være god til at kunne sneak og sådan noget der. Og så skulle man være vis højt nok level. Cirka de entry level var cirka level 6, 7, 8 stykker, alt efter hvad man var, for ligesom at komme ind i Shadow Dancer-klassen. Og så sker der jo så det, så har du jo en ny progression table, du kigger på, hvor du sådan får nye evner, hver eneste gang du stiger et level i den. Den startede rigtig hårdt ud med det, hvad jeg ser i hvert fald som værende en mega fed ability, som vi heller ikke rigtig har længere i 5e i dag. Og det var Hide in Plain Sight. Og det er faktisk en rigtig sjov ability, som der faktisk i bund og grund er lavet en smule memes om, fordi at
Jeg synes, at der er mange rogues, man sådan ser, de forventer, altså hvis de bare kan få lov til at rulle hide eller stealth, så er det fint, så kan de gemme sig. Men folk, de tænker måske ikke nødvendigvis over, jamen jeg skal være i stand til at kunne gemme mig bag noget. Rogues, de står måske bare midt ude på battlefieldet og sådan, jamen kan ikke lige rulle noget stealth? Jo, det kan du godt, men hvad fanden vil du gemme dig bagved? Det var den her ligeglad med. Hvis der bare var en lille smule skygge i nærheden, så kunne han forsvinde. Så det var en form for invisibility. Men du kunne hide, mens folk de stod og glodede på dig. Så forsvandt du bare. Det synes jeg, det var en stærk ability at starte på. Og det gav noget tematisk til den her prestige class at spille den. Ja, det er meget sjovt, det der. Vi har set mange af de her memes her. Og jeg tror egentlig også, at vi var helt unge dage, når man lige var ny til spillet, ikke tænkte, nå, men jeg kan bare gemme mig, og så er jeg bare forsvundet, ikke? Og det er jo måske sådan sjovt lige sidenoter at nævne det her med, ikke? At vi har før snakket om det her med, at noget skal være realistisk, eller i hvert fald troværdigt, ikke? Og der synes jeg faktisk, at lige Shadowdanceren her var faktisk god til at faktisk pinpoint det, ikke? Og sige, jamen nu har du faktisk en, der må det, folk gerne vil, ikke? Men det, hvis man skal tale om, fordi at det jeg prøver at sidestille det med i mit hoved der, og Thomas, der må du jo så rette mig, hvis jeg er lidt skæv på den, fordi jeg tænker, at det man i 5A ligesom, kan man sige, har givet som kompensation, der er vel lidt de her subclasses i stedet for. Og man kan sige, det er jo det der måske var lidt federe ved en prestige class dengang, det var jo, at du nævnte lidt selv her, ikke, at det kræver ikke nødvendigvis, at du er en bestemt class for at kan komme derhen, ikke? Som du siger, du kan godt være en fighter, du kan godt være en rogue, og så kan du godt blive Shadow Dancer alligevel. Der er stadig nogle kriterier, der skal opfyldes, ikke? Men det var vel den vej rundt lidt mere versatilt. Jeg ved ikke, om det er mig, der får dansk og et engelsk ord her. Hvorimod i dag, der er det sådan lidt mere, du ved, der er det låst fast på, hvad for en class du starter på, ikke? Er jeg helt forkert på den her? Nej, det er fuldstændig rigtigt. Og det tænker jeg, at det er vel en af de ting, man kan savne. Hvis jeg må, udover du havde mere der nu, så prøve at grave lidt ned i, hvorfor jeg egentlig synes, som udgangspunkt, at det er godt, vi har fjernet de her prestige classes. Eller i hvert fald argumenter for det. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er godt egentlig. Fordi at du nævner selv det her med, at der er nogle krav for at kan blive den her Shadow Dancer her, ikke? Og det betyder jo for mig, og det er derfor, jeg faktisk har allerede droppet det på gange, at jeg er ikke en super teknisk spiller, når det kommer til det her med at sidde og bygge karakterer sammen og sådan noget. Og det synes jeg jo måske lidt, det var det, der kunne være problemet med de prestige classes her, ikke? Fordi at der var nogle relativt specifikke mekaniske krav. Det vil sige, der var også nogle gange nogle lidt mere flavor-krav, som du selv siger, man skal have skrevet en bog eller et eller andet hokus pokus. Det element af det, synes jeg var super fedt. Nogle gange skal der også være nogle mekaniske krav, ikke? Men nogle gange så var det sådan lidt, at du låste dig fast, at du var ligesom nødt til at spække din karakter i en bestemt retning, på en bestemt måde. Nogle gange er det sådan rimelig låst, synes jeg. Og det gjorde sådan lidt, jamen så blev det sådan mere fra start af, hvor du er nødt til at sidde og planlægge de næste 10 levels, eller 5 levels, eller 8 levels på din karakter, hvilket jeg personligt altid har synes er en træls ting. Det er fint nok, at man har en idé om, hvad retning ens karakter skal gå, men hvis du bare sidder og spreadsheeter din karakter, så synes jeg jo lidt, at så kan vi lige så godt bare sætte os til at spille noget Baldur's Gate i stedet for, hvis det giver mening. Så det er faktisk en af de, i min optik, lidt større argumenter mod de her prestige classes, at man egentlig for det første skulle have lidt dybere teknisk viden, altså et er at kende reglerne, og andet er at forstå, hvordan man kan bruge dem på forskellige måder, ikke? Og så nummer 2, det her med, at, og det kan godt være at sætte lidt på spidsen, det synes jeg faktisk ikke helt, jeg gør, afhængig af situationen, men nogle gange, så skulle du altså, der var ligesom så nærmest et tech tree, eller et eller andet, du nærmest skulle sidde og have styr på, for at havne det rigtige sted. Eller mener du, jeg er forkert på den der? Nej, jeg mener faktisk ikke, at du er sådan decideret forkert på den. Altså, fordi du siger alle de rigtige ting. For det krævede en masse forberedelse, hvis man ønskede at sigte efter en af de her prestige classes. De fleste af dem, de havde rigtig mange slemme krav med, at du skulle forberede dig i en eller anden retning. Så du også bare vidste, jamen okay, når jeg endelig får adgang til at må vælge et feed, så skal jeg vælge en af dem her, for ligesom at kunne opfylde kravet senere hen, altså. Der var også nogen, hvor kravet var, jamen, at der var en caster, der kunne kaste alt. Han skulle så et eller andet tidspunkt være i stand til både at kaste Arcane og Divine, så det krævede også, at du ligesom, ja, brød lidt op i din karakter, og pludselig stoppede med din progression på Arcane Magic, for så at fortsætte på Divine.
Så du var måske en level 6 karakter, men kunne ikke kaste level 3 spells, fordi du var sådan halv wizard, halv cleric, og ikke kunne det hele. Det var også et afbræk i det, men det var noget, du var nødt til at være indstillet på. Man har jo ligesom gjort op med sig selv, at man gerne ville gå den her retning her. Men ja, det krævede rigtig meget forberedelse, og ja, det kan sagtens også godt være rigtig træls at skulle gøre det, fordi at vi har også selv sagt det her før jo med, at der kan jo ske nogle ting undervejs, som bare pludselig gør, jamen, der ændrer sig noget for din karakter story-wise, og så har du bare pludselig lyst til at gå en anden retning måske. Så hvis man har forberedt sig til, at man gerne vil være, nu siger vi bare Shadowdanceren igen, og der pludselig sker en eller anden ændring i din historie, som gør, okay, jeg har måske ikke så meget interesse i at være den her sneaky fyr alligevel altså, jamen så har du jo måske også ovenikøbet, ja, i gåseøjne fucket en smule op, fordi du har så begyndt at opfylde nogle af kravene, og har ikke rigtig brug for dem mere, altså du kunne have brugt noget andet noget i stedet for, hvis det giver mening. Det er jo så det, hvad man må gøre op med sig selv, altså det kræver commitment, er jo nok egentlig det rigtige ord, altså hvis man vælger at sigte efter, at du starter som level 1, og du ved, at omtrent level 8, hvis vi når så langt, så har du muligheden for at være det her. Så er du også nødt til at gå rimelig målrettet hen imod det. Selvfølgelig skal der være plads til noget slinger i valsen. Altså, det skal jo ikke være den perfekte class, du laver. Du skal jo lave det, hvad du har lyst til at spille. Og hvis det er det, du har lyst til at spille, så skal du gå efter det. Ja, jeg tænker også, at man skal også passe på, at man ikke sætter det for meget på et spids, ikke? Fordi at man kan omvendt sige, hvis man fjerner alt, hvad der hedder tekniske krav overhovedet, jamen, så vil du også lige pludselig kunne have lavet nogle komboer, der ikke gav mening, ikke? Altså, du kunne have en warrior med 3 intelligens, som var lawmaster eller et eller andet, ikke? Altså, eller fighter hedder det jo. Så der skal unægteligt altid være nogle tekniske krav, som ligesom også gør, at det er troværdigt, den retning, din karakter går, og sådan noget, ikke? Men nu har vi jo så ikke prestige classes i 5e, og der tænker jeg så, at det er jo så der, man ligesom har prøvet at køre ind med subclasses. Nu kører jeg lidt på hukommelsen her, Thomas, og det er jo der, du er den tekniske også, så hvis jeg siger noget, der er forkert, så endelig bryd ind. For jeg synes så erindrer, at nu har vi snakket lidt Shadowdancer og sådan nogle ting her, ikke? Jeg erindrer også, der var, når vi havde en Arcane Trickster, det er jo en subclass til Rogue i dag, ikke? Hvis jeg husker rigtigt. Og det, hvis jeg erindrer, var en prestige class i gamle dage også, ikke? Som ligesom, hvor du også kunne komme fra flere classes af. Var det Assassinen også, som dengang var en prestige class, og i dag også er en subclass til Rogue? Ja. Og hvordan har du det så med subclasses i forhold til prestige classes? Jamen, det har jeg det sådan lidt mærkeligt med. Altså, subclasses er egentlig fint nok, at vi har dem, fordi de giver en anden form for alsidighed, fordi ellers så har du bare pludselig, du har måske 3 fighters på holdet. Hvis vi ikke havde subclasses, så ville de være meget mere ens. Altså, så det eneste, der gjorde forskellen på dem, ville i bund og grund være personligheden, altså hvordan at de bliver spillet af deres spillere henholdsvis. Men subclasses giver trods alt noget alsidighed i det kit, de ligesom har, hvilke abilities de kan komme til bordet med. Arcane Tricksteren, som du nævner, var faktisk så min forelskelse nummer 2 efter Shadowdanceren, fordi da jeg opdagede Arcane Tricksteren, efter den havde jeg ikke brug for at kigge på andre prestige classes. Det var tilbage i den gamle D&D-bog, der hed Tome and Blood and Magic, mener den hed Tome and Blood, hvor jeg ser Arcane Tricksteren første gang, og det billede i sig selv, der var blevet tegnet af den, synes jeg var mega fed, og den fortalte simpelthen bare det hele om den her prestige class, og jeg vidste bare, det er den her, jeg gerne vil spille. På billedet der ser man en lille rogue, der gemmer sig bag en halvmur, mens han skuler over mod en dør, hvor der står en vagt. Og han bruger så sine magiske evner til ligesom at pick locken på afstand. Og det kan en Arcane Trickster også i dag i 5e, men det var nyt dengang, da det blev introduceret. At man ligesom havde den her ranged legerdemain, hvor man kunne bruge sine thieving skills på afstand, så du kunne pick locks, du kunne stjæle punge på afstand,
Og bare tanken om det gav noget helt andet til Rogue i forhold til normalt, altså. Nu har jeg altid sådan været sådan meget, jeg har hængt over mod at spille roguish karakterer eller magiske karakterer. Så at den her, den ligesom tog det bedste fra begge verdener og smussede sammen, det gjorde bare, at jeg vidste, det var det her, jeg skulle have fat i. Og det var også en class, der var lidt svær at opnå, fordi du skulle have en vis level i Rogue for at kunne qualify til den. Du skulle have et vis antal sneak attack terninger, så det krævede en del levels deri. Derudover så skulle du kunne kaste et par arcane spells, og det kunne man så altid opnå ved lige at dippe lidt ned i en wizard for eksempel, og lige få lidt der. Så var der et par enkelte skills du skulle have, men dem fik Rogue jo masser af i forvejen, så det var selvsagt, det fik han. Feats var der ikke så meget af krav af, det var de andre ting, der kom ud i det, i stedet for altså med level henholdsvis, der afgjorde det. Det der så bagefter gjorde Arcane Tricksteren endnu mere federe, det var jo så, at det jo så viste sig i reglerne, at du kunne sneak attack med spells pludselig. Så hvis en Arcane Trickster, når han så fik sig en cantrip, og så måske bare en Ray of Frost, den lavede så godt nok kun 1d3 i skade dengang, men når man så bagefter kunne back det op med 8d6'er i sneak attack, så gjorde det rigtig, rigtig fedt, pludselig at være sådan en, altså. Så havde du også den der tanke om, at du sådan kunne være ham her, der sådan hoppede rundt på battlefieldet med at gemme sig bag ting, og så bare dræbte folk med cantrips, mens fighteren løb rundt der og ordnede dem. Og det kan den ikke i dag. I dag der har de så desværre gjort, at det sted i reglerne siger, jamen sneak attack kan du ikke kombinere med spells, altså. Hvilket jeg synes egentlig i bund og grund er brandærgerligt. Og det er noget, jeg godt kunne finde på at tage med ind i mit eget system, at man gerne måtte, fordi jeg godt kan lide det samme spil. Så du siger jo en masse interessante ting her, ikke? Og du runder det egentlig meget godt af, for du starter næsten, hvor du slutter, fordi du starter med at fortælle det her med, at det fede ved din Arcane Trickster her, det var, at der var nogle nye ting. Du snakker om det her ranged lockpicking og sådan nogle ting, og så slutter du af med at sige det her med, at du kan crit med spells. Men var det også ikke lidt det, der måske er problemet med de her prestige classes? Fordi når du har et spil, og du så begynder at dumpe de her nye classes ind i, som egentlig er meget unikke, så står du også lige pludselig, i hvert fald fra et teknisk point of view, men altså du skal have balanceret det, ikke? Fordi at lige pludselig så introducerer du nogle ting, som man kan sige, der er altid powergamere, der nok skal finde en måde at exploite det på, men også sådan generelt set, ikke? Og det var egentlig en tanke, jeg havde allerede, da du startede ud der, så synes jeg, at du slutter den godt af, fordi at nu sidder du selv og siger, at du overvejer egentlig at introducere, at jeg kan sneak attack med mine spells i 5e, og det tror jeg virkelig er en can of worms, du får åbnet der, fordi at det system er ikke designet til, at du kan sneak attack med dine spells, som du selv siger. Så hvis du lige pludselig introducerer det her, så tror jeg, at du skaber et kæmpe balance-issue, fordi det ikke er designet til det, ikke? Når man har introduceret de her prestige classes dengang, det skal godt lige siges, ret mig hvis jeg husker forkert, men det lyder som om, det er mega sindssygt, at du kan crit på alle dine spells. Det var kun spells, du lavede attack rolls på, er vi ikke enige om det? Altså hvis jeg kunne kaste en fireball, så var det ikke sådan, jeg crittede på alle, jeg ramte, fordi at en fireball var en area effect, du lavede ikke et attack roll på den, ikke? Jo, det var som udgangspunkt, og nu er det bevidst, jeg siger som udgangspunkt, at når det var en attack spell, noget der krævede attack roll, at der kunne du sneak attacke. Senere hen i højere levels, det var så over i Pathfinder godt nok, men der fik Arcane Tricksteren sådan som capstone ability, altså på det sidste level, der fik den faktisk mulighed for, at en gang per dag, der kunne man tilføje sneak attack terninger til en vilkårlig spil. Og det kunne være Fireball. Okay. Ja, det var vanvittigt et eller andet sted. Det har nok givet mening i det system der. Nu er det ikke lige noget, jeg har siddet ved et bord, hvor vi har haft en Fireball, der crittede, men det lyder dejligt sindssygt. Men jeg tænker, at vi har før været lidt inde på det her med når vi snakker 5A, ikke? At der er ligesom, det er ligesom, at armor class rangen er blevet mindre, ikke? Fordi man prøver på at kontrollere det lidt og sådan nogle ting der. Nu har jeg ikke lige matematikken bag det, men jeg kunne stadig ikke forestille mig, at hvis du lige pludselig ved dit bord siger, jamen under de her conditions, så kan du lige pludselig crit med dine spells. Det lugter lidt mere af,
at man prøver på at lave noget, man synes, der er sejt, frem for at man prøver på at lave noget, der er balanceret. Så hvis man går den retning, nu skal jeg passe på ikke, nu sidder jeg nærmest som en anklager, det er ikke med på den måde, men hvis man går den retning, så man og fløjt nødt til at prøve på at have noget balance i baghovedet, ikke? Fordi at ellers har du bare lige pludselig alle ved bordet, som gerne vil være lidt vilde i hvert fald, vil selvfølgelig spille en eller anden klasse, hvor de har muligheden for at give quit på deres spils lige pludselig, ikke? Det er det, jeg har en mistanke om, at man har, jeg kan jo ikke sidde og påstå, jeg ved det, men jeg går ud fra, at det blandt andet har været en overvejelse, man har haft, det her med, at det gør det svært at balancere, ikke? Nu kan man gå over et helt andet grøft, og det er måske en lidt fej sammenligning, ikke? Hvis du kigger på samlerkort, Pokémon-kort, Magic-kort og sådan nogle ting, ikke? Der sker der jo jævnligt, at der udkommer et eller andet kort, som lige pludselig er simpelthen for sindssygt, så man enten er nødt til at udgive yderligere kort, så man kan sætte hele kortmetaen anderledes op, så man kan counter det kort, eller 2 i nogle tilfælde. Det er faktisk helt ud at sige, prøv at høre, de her kort her kan du ikke bruge i competitive play for eksempel, ikke? Det tror jeg er væsentligt sværere at gøre i et spil som Dungeons & Dragons. Man kan godt komme ud med nogle errata og sådan nogle ting der, ikke? Men decideret at gå ud og sige, jeg øvrigt side 16-24 i Players Handbook, den må du ikke bruge længere, eller de er for overpowered og sådan nogle ting der, ikke? Jeg ved ikke, om det giver mening, det lyder næsten som en rant, jeg er på vej henad. Jeg synes bare, at hvis man bare nilly-willy begynder at introducere ting, fordi man savner dem, der skal man mere lobby for, og så at få Wizards of the Coast i det her tilfælde, tænker jeg, til at på en eller anden måde at få det introduceret, ikke? Fordi at, ellers skal du bank med at lave nogle dygtige, kalder man det vel, house rules. Giver det mening, hvad jeg prøver på at få ud her? Jamen, det giver fin mening. Altså, og helt enig, altså, det kræver rigtig meget arbejde, fordi ideen skal aldrig nogensinde være at tilføje det, simpelthen bare fordi, at man synes, det er sejt. Nødvendigvis i hvert fald. Det vil i hvert fald kun være, hvis der er konsensus fra hele bordet om det. Som udgangspunkt, så skal man også lige huske på, D&D er jo også egentlig bare designet til, at du selv ligesom bestemmer, jamen, hvad skal egentlig virke her, hvad skal ikke virke, altså. Reglerne siger jo egentlig også, at man jo gerne må gerne lave om på tingene, men igen, det er også bare som helhed, hvad dig og dine spillere nogle gange bliver enige om, altså. Jeg opdagede jo også her for forleden, at der jo i Dungeon Master Guiden faktisk er sådan en spændende regel med cleaving damage. Altså hvis man står i melee og slår noget ihjel med en økse, hvis man laver mere damage end hvad monsteret har, og der står en ved siden af, så må den overskydende damage må så rykke videre til den næste. Det, der så gør det endnu mere spændende, det er faktisk, at hvis der er overskud igen, og der er tredje monster inden for rækkevidde, så må man fortsætte. Hvilket så pludselig går hen imod det der med, at en level 8 paladin vil faktisk med et slag sagtens kunne dræbe 8 gobliner rundt om sig, for eksempel, altså. Hvilket jeg egentlig synes er fint nok, men det er jo sjovt at se selvfølgelig, at det jo selvfølgelig bare er nogle af de der optional rules. Og det skal man også tænke på, det var prestige classes egentlig også. De var også optional rules. Det var ikke noget, der var et krav, altså om, at man skulle gøre. Men der var jo også stor forskel imellem de her prestige classes, lige for selvfølgelig at fokusere på dem, altså, fordi det var også en af de ting, der nok endte med at gå galt med det her system, altså. Og nu ved jeg godt, jeg starter ud med at sige, at jeg rigtig godt kan lide det og savner det. Men der er også nogle små fejl i det, og de fejl er netop mangel på balance. Der er kæmpe forskel imellem de her prestige classes, hvor gode i gåseøjne, altså, og alsidige de kan være, altså. Og når jeg siger, hvor gode de er, så er det selvfølgelig sådan lidt ud fra et power-niveau, så at sige, altså. Så der var jo nogen, man straks fik øjnene på, at den kan gøre ting og sager, og så kigger man på sådan noget så som Lawmasteren, som du nævner. Jamen, han var god til at vide ting. Men hvis det nu var et bord, som var rigtig meget combat-fixeret, så duede han ikke til en dyt der. Og så bliver han jo overset. Så der var ikke ligeværdighed nødvendigvis imellem dem, hvis det giver mening. Jo, og det der ligger jo nærmest i ordet balance, ikke? Og jeg synes også lige for at gå tilbage til det, du startede med at sige, at det er det her, fordi det jeg fik sagt før med, at man ikke bare skal lave det, fordi det er sejt, det skal bare formuleres rigtigt, ikke? Fordi at
hvis der er noget, der virker fedt, så skal man selvfølgelig finde en god måde for det til at virke ind i spillet på. Selvfølgelig skal man det, fordi at vi vil nok gerne sidde og føle os seje nogle gange, ikke? Eller nogle gange kan det også berige ens indre historie, når man sidder ved bordet og sådan nogle ting, ikke? At man lige pludselig er, hvad ved jeg, den seje shadow dancer, der kan hoppe rundt, ikke? Så har man sikkert nogle fede visuelle billeder i sit hoved. Så jeg synes helt sikkert, at nu skal vi ikke, det skulle ikke lyde som om, at jeg siger, bare fordi det er sejt, skal det ikke være med i spillet. Det er slet ikke med på den måde. Det var mere med at sige, at hvis det er det eneste argument, man skal bare få det til at passe ind, ikke, så det er balanceret ind. Men det tror jeg også, at vi lyder egentlig meget enige der. Du nævnte den her cleave-regel. Den sendte du mig her sidste. Og jeg synes jo faktisk, at det er en fed nok regel. Fordi at... Og du siger også det der med, at sådan level 8 Paladin kan i princippet nakke 8 goblinger omkring, som jeg tænker også, når du er level 8 Paladin, så er du altså også set i en commoners øjne sindssyg, ikke? Altså, der er du allerede pænt meget vild, så selvfølgelig skal du have lov til en gang imellem at vælte de her 8 goblinger. Man skal også huske, i min optik, hvis man kører med den optional rule, så går den også den anden vej. Så hvis du lige pludselig møder ham her, den store farlige barbar, og du har 2-3 folk stående i nærkamp med ham, og han gør det samme på et eller andet tidspunkt, ikke? Jamen, så går damagen jo også videre, ikke? Og hvis han laver et eller andet sindssygt vildt crit, jamen, så kan det også hurtigt sætte party i problemer, ikke? Og så der har jeg det egentlig meget med, at det kan også gå begge veje, det der, ikke? Samme argument kunne man gøre med prestige classes, fordi Game Masteren kan jo også bare så tage nogle NPC'er, som er prestige classes, der står og kaster fireballs, der critter efter spillerne, hvis det er det, han vil, ikke? Selvfølgelig ikke bare i ondsindighed, men du er for at give noget balance den anden vej rundt. Det skal man altid huske, og det tror jeg også nogle gange, man det glemmer, når man har diskussionen. Man tænker altid om, så spillerne er bare sindssygt vilde, men Game Masteren står jo egentlig med de samme kort på hånden, ikke? Man kan så sige, at det kræver så også, at hvis du har en meget, meget teknisk spiller, der virkelig kan sidde med min max tingene, ikke? Og blande de her prestige-klasser sammen, eller et eller andet på den rigtige måde, så kan Game Master godt blive udfordret, hvis han måske ikke selv er så teknisk, ikke? Men så tænker jeg også, der er andre kort, man kan hive ind på bordet der, ikke? Men bare for at sige, at jeg synes jo personligt, at den cleave-regel er super fed. Man skal dog huske, at den også går imod. Men så lige egentlig et spørgsmål til den, hvis du ved det, fordi at nu siger du jo 8 goblinger, og det har jo så fordi, at du har selvfølgelig en range. Men hvis jeg står med en eller anden polearm, der har en range på 10 fod, er vi så op på, at det lige pludselig er, hvad må det være, 20 goblinger, jeg kan nakke sig? I princippet. Alt, hvad der er inden for range. Alt, hvad våbnet det kan nå. Ja, det vil være inden for det. Ja. Og det gælder selvfølgelig kun med lige våben, tænker jeg. Det er lidt svært at cleave med en bue. Ja, det vil jeg også mene. I forhold til det her med, at subklassene så var det, der overtog det, jamen altså, det har jo gjort nogle gode ting, selvfølgelig altså, fordi det har jo gjort det, at der går ikke så lang tid, inden at spillerne, de sådan når derhen, hvor de kan få det kit, de gerne vil have nu, af abilities, altså. Hvor hvis vi kigger på 2024, jamen så får alle sammen det på level 3, og hvis man stadigvæk spiller 2014-reglerne, jamen så er det jo level 2 og 3 henholdsvis, nogle gange level 1, der allerede udløser det. Men du skal ikke så langt ind i din progression i spillet, før at du får det her kit her. Og det synes jeg egentlig, det er faktisk fint nok, frem for at man sådan skal vente til måske level 8 stykker, og så finder sin prestige class, og så rent faktisk begynder at få et kit bygget op der rundt om din karakter. Det der er lidt øv ved det, og det er kun ud fra mit synspunkt, som har spillet igennem alle de her forskellige editions. Hvis man kender dem fra før, og så pludselig ser, hvordan de er blevet i dag, så kan man godt blive sådan lidt, okay. Er det så det, hvad de har gjort med den? Altså, nu nævner du selv Assassin. Det var også en rigtig god en dengang. Det er den bevares også i dag, men den er markant anderledes. Og det, hvad jeg rigtig godt kunne lide ved Assassin dengang, det var, at den var faktisk en af dem, der også gav noget rigtig fedt story i sig. Fordi for at blive en Assassin dengang, der havde du rigtig mange krav igen, du sådan skulle opfylde. Du skulle have nogle skills, du skulle have nogle feats, du skulle have noget level henholdsvis, men du skulle også have slået nogen ihjel, og kun med det formål, for at blive en assassin, skulle du slå vedkommende ihjel. Det var ikke fordi du sådan bare gik ned i en dungeon og slog en goblin ihjel. Det var ikke nok. Du skulle decideret slå en eller anden uskyldig ihjel, simpelthen bare fordi du ønskede at blive en assassin. Lidt som hvis man sammenligner det med Elder Scrolls, Skyrim, Oblivion, at et eller andet tidspunkt, så slår du en uskyldig ihjel, og så er det så The Dark Brotherhood, som kontakter dig. Den måde sådan at vikle det ind i historien og udviklingen på, det synes jeg, det var et fedt
For det krævede også sådan, at dine spillere, altså du som spiller skal jo tage et valg pludselig. Vil jeg virkelig sådan, jeg ved godt, det er et make-believe-spil, men vil jeg virkelig gå derhen, hvor jeg sådan vælger at slå en uskyldig ihjel, for ligesom at opnå den her class her. Det krævede selvfølgelig også, at man var en evil alignment-spiller, og der er der også nogle brugere, der måske har nogle regler med, jamen vi spiller kun good eller neutral, vi tillader ikke evil ved bordet, fordi det har det med typisk at give noget konflikt på den ene eller anden måde. Det er egentlig sjovt, fordi jeg kan godt huske, at der var det her Assassin-krav. Og sjovt nok, mit hoved falder også med det samme over på Elder Scrolls-delen der. Men jeg har egentlig også nogle gange tænkt på, at det kan også være noget, der er lidt mere elaborate i de historier, så det ikke bare er fuldstændig random, at du bare går ud og nakker ind på gaden, eller seemingly random. Det kunne vel egentlig også være, hvis man har et ønske om at blive optaget i, hvor det var Assassin's Guild, men nu har den sorte næve, eller hvad det kan være, den hedder. At det er egentlig bare der, du får at vide, jamen for at du overhovedet har muligheden for at blive trænet ved os, så skal du lige ud og off person A, B eller C, ikke? At det sådan mere narrativt faktisk er det stedet adgangskrav, de på papiret faktisk stiller dig in-game. Det tænker jeg vel egentlig også, det kunne tolkes på den måde. Men det var bare en tanke, jeg havde. Det var jo ikke noget, der ændrer på noget. Men det er netop det, som vi også var inde på lidt tidligere, ikke? Det er jo netop, at det, jeg synes, der var fedt ved nogle af de her prestige classes, der var jo faktisk, at de mere havde de her flavormæssige krav, ikke? At du ligesom skulle rollespille dig lidt derhen, ikke? Og det er så også derfor, jeg lige rammer den der igen med det der krav der, ikke? At du bare simpelthen random går ud og stabber en eller anden på gaden, fordi dig som spiller mere føler du vil assassin mere end din karakter gør. Der kunne det bare være fedt at flette det lidt med ind i historien på en eller anden måde, ikke? Så siger du det her med, at en af de gode ting i dag er vel, at man ikke skal vente på sit kit, tror jeg var det ord, du brugte. Altså din class, eller din subclass. Og det kan vel også være en fordel, men jeg synes jo egentlig også, at det nærmest lider lidt af den her instant gratification ting, som vi alle sammen er blevet så vilde med i dag, fordi vi alle sammen skal have YouTube Shorts, og alting skal gå så hurtigt, ikke? Fordi at, hvis man skal komme i nærheden af at modsige sig selv for før, det er vel fair nok at have noget at spille hen imod, måske mere fra et flavor point of view, der er jo mere end det mekaniske, ikke? Altså, så det vil sige, at jeg skal ikke være låst inde i at tage 8-9 forskellige feeds, men det kan jo godt være, at der skal ske noget inde i universet, in-game, for at jeg får lov til at blive den her assassin her, for eksempel, eller hvad det nu måtte være, ikke? Og så er det vel også fair nok, at det kan være down the line, hvor du måske også ligesom har vist, i kraft af, at du er en højere level, at du også har nogle kompetencer. Ja, nej, det ikke. Personligt synes jeg ikke nødvendigvis, at det er en god ting, at du har det hurtigt. Det har det i forhold til, at du behøver ikke at sidde og planlægge din karakter på 8 spreadsheets, for at det giver mening. Så det er ligesom, det var for at sige, at der er 2 sider af den mønt der, ikke? Så nævner du det her med, at det kan godt være sådan lidt en, jeg tror, nu bruger jeg mit ord, så må du rette mig, hvis jeg er forkert på det, men lidt en skuffelse-agtigt, når man har været vant til de fede prestige-classes i de gamle versioner, og så ser subclass-udgaven i dag. Og det triggerede egentlig, jeg vil sige, 2 spørgsmål, fordi at er den skuffelse, mit ord, er den der fordi, at de er blevet ændret mekanisk, eller er den der mere fordi deres flavor er blevet ændret? Og hvis det er på grund af det mekaniske, har det mekaniske så gjort, at de ligesom flavormæssigt er anderledes? Jamen det er jo lidt begge ting. Altså det var, altså skuffelse er nok et fint ord for det første at bruge der. Men det er, hvis jeg nu bare kigger over mod Arcane Trickstone, så synes jeg, der er noget skuffelse i det, fordi at sådan ability-mæssigt, der er den blevet lidt anderledes i forhold til, hvad den var før. Og det gør også, at sådan rent narrativt, der synes jeg ikke, at den er ikke det længere, hvad den fortjener at være. Altså det, hvad jeg så Arcane Trickstone som før, var jo virkelig bare den her meget specialiserede magiske tyv, som ligesom valgte at bruge noget magi til at enhance sine thieving skills med, altså. Men selvom at det er det, hvad 5e stadigvæk prøver på at gøre i dag med Arcane Trickstone, så synes jeg bare, at den falder lidt igennem, fordi at de få ekstra abilities, der sådan kommer, de er... jeg synes ikke, at de rammer nær så godt, som altså til selve den her outlining af, hvad den har været før. Og igen, nu er det også kun fordi, jeg ligesom har spillet den før, og ser det. Hvis man er kommet som fuldstændig ny person ind i 5e, og aldrig nogensinde har kendt noget andet, så er det skide godt det her.
Så er det bare mig, der er en sur gammel mand, og synes, det er brandærgerligt, at man har valgt at lave det her om, altså. Og det er netop det her med, altså, den har trods alt stadigvæk et godt grundprincip i med, at man kan, man får en form for mage hand, og så kan man ligesom lave sine thievings ting på afstand. Det er super godt, men der er nogle af de her andre ting, og det er blandt andet det her med, at du ligesom kunne sneak attack med dine spells, der ligesom også gjorde den meget stærk dengang, altså, som egentlig savner, altså. Så jeg synes jo lige her, selvom jeg godt kan lide at kalde dig en sur gammel mand, Thomas, så synes jeg faktisk ikke lige her, at det er en case of, du er en sur gammel mand. Fordi jeg har jo den holdning, når vi taler om spil, fordi at især som har en meget loyal fanbase, som det jo har, eller i hvert fald en stor fanbase, kan man diskutere hvor loyal bagefter. Og der har man jo, synes jeg, som dem, der sidder og udvikler spil, også et ansvar over for sine spillere, og når man lige pludselig laver nogle voldsomt drastiske ændringer, som jo faktisk, altså fordi at du er ikke den første, der sidder med den følelse her, ikke? Så man har jo tydeligvis ramt lidt ved siden af her, ikke? Fordi og det er faktisk derfor, jeg prøver at lidt bruge ordet skuffelse tidligere, ikke? Og det er lidt det for at highlight det her med, jamen, hvis du har skuffet nogle spillere, fordi at der var nogle ting, der i princippet er blevet ødelagt, men så har man vel også fejlet lidt, ikke? Altså, jeg synes jo, at man skulle måske bare have... D&D er jo, altså 5e, er jo blevet på mange punkter simplere end de tidligere versioner, ikke? Og så tror jeg egentlig, at man nogle gange bare har valgt at skære lidt for meget fra at sige, jamen, fordi vi gerne vil køre den simple rute, jamen, så fjerner vi også det her prestige class koncept. Og som du også selv lidt har været inde på før, ikke? Man har også selv fedtet lidt rundt i, jamen, hvornår og hvordan og hvorledes får man de her subclasses. Der har jo også ændret sig fra 14 til 24 og sådan nogle ting, ikke? Så der er jo ingen tvivl om, at man fra et udviklers point of view har kaget rundt i det her, i hvert fald, nu er det mine ord, nu skal jeg tale for mig selv her, ikke? Og jeg ved ikke, om det er, fordi man ikke har vidst, hvor man får vej hen af, men man har virkelig prøvet på at simplificere tingene, og måske alligevel gået for langt. Jeg ved ikke, hvad du siger til det. Jo, altså det er jo sådan en sur gamle mand, der lige får lov til at sige et par ord her, jo, men altså, jo, man... Og vi har nævnt det før, det der med, at D&D, det var jo skrevet af nørder til nørder, så dengang der var det jo nemt nok bare at lave noget indviklet noget. Men i dag, hvor entry level er blevet anderledes i D&D, og undskyld mig udtrykket, men Gud og hver mand, stort set, de kan jo et eller andet tidspunkt bare få øjnene op for at spille det her, og sætte sig ned og prøve at spille det. Og i bund og grund, så er det faktisk en god ting. Altså fordi jo flere folk, der kender til vores hobby, jamen jo flere nørder kan vi jo ligesom aktivere, altså, hvilket jeg egentlig synes er super godt. Nu havde jeg her fornøjelsen af her forleden at introducere 6 nye mennesker til den her hobby her. 6 nye mennesker, der havde spurgt mig, om jeg ikke kunne prøve at lave et spil for dem og vise dem det. Og da de 4 timer var overstået, jamen så kunne man godt mærke, det var i hvert fald 6 nye mennesker, der ligesom havde tænkt sig at begynde selv at sætte sig ned og læse nogle af bøgerne og prøve at finde ud af, om de selv kunne få et spil op og stå derhjemme, altså. Så det er jo det, hvad der trods alt er godt ved, at entry level er så lav her nu, altså at det er blevet simplificeret så meget, altså. Men for dem, der så har flere år på bagen inden for hobbyen og kommer gennem de her forskellige editions, der kræver det i hvert fald lidt mere af os måske. Og det er jo nok også noget, jeg tror, at vi alle sammen gør instinktivt, uden at snakke om det. At vi gør nogle ting ved vores spil, ligesom for at opholde den standard, vi er vant til fra tidligere editions. Jo, men jeg er egentlig til dels enig der. Og jeg tror også, at du må give mig ret i, at det sker faktisk rigtig tit, når vi sidder ved bordet, ikke? Jeg er ret god til at være i tvivl om reglerne, fordi at det er som om, at hele den her 3 og 3.5 æra, og vel også Pathfinder, det sidder brændt meget bedre fast i mit hoved. Selvom der er noget fra AD&D i tiden, sidder brændt bedre fast i mit hoved, end de her 5E-regler gør. Og det er nok også, fordi jeg er ved at være en gammel mand, ikke? Men der sker der tit ved bordet, hvor jeg er nødt til at lige spørge dig nogle gange, er det her en 3E-ting, eller er det her en 5E-ting, ikke? Og det er egentlig til trods for, at jeg synes egentlig, at jeg er rimelig komfortabel med mange af reglerne, men sådan lige on the fly, så kommer jeg rigtig tit til at blande det sammen med de gamle regler, ikke? Det lyder mere som et luksusproblem måske. Og jeg tror nogle gange, det er fordi, at man har været vant til, jamen nogle gange så, altså
jeg synes, at det mønster, man kørte i hvert fald i 3.5 og Pathfinder, det appellerede rigtig godt til mig. Nu går det helt ud og bliver noget subjektivt noget, det her, ikke? Og det 5e for mig er stadigvæk på mange punkter for simpelt. Vi har diskuteret det her før, ikke? Jeg kan faktisk ikke huske, om vi diskuterede det on air egentlig. Men du ved, vi har en god snak om det her med, jamen, advantage, disadvantage, det er egentlig et meget fedt koncept, der er blevet lagt ind, ikke? Men det er også meget unuanceret. Nu kører jeg helt uantagent her, kan jeg mærke, ikke? Men hvad der er i vejen for at nogle gange bare at give nogle plusser på en terning i stedet for og sådan nogle ting, og det kan man som GM selvfølgelig også bare bestemme sig for. Det er så der, at min teknikhjørne i baghovedet altid bliver bekymret for, om begynder vi så at fuck med balancen, ikke? Men tingene er bare blevet simplificeret, ikke? Fordi hvad gør du så, hvis du har double advantage? Jamen, så er du bare wasted det potentiale der og sådan nogle ting, ikke? Det blev en helt anden ting, jeg kom ud af her nu. Men jeg prøvede egentlig på at se, om jeg kunne finde en fin segway over til at stille dig et spørgsmål omkring de her prestige classes, Thomas. Fordi, det var en dårlig segway, I know. Hvis vi havde prestige classes i 5th edition, og så måske bare bruge en af dem, vi allerede har snakket om som eksempel, du vælger selv der. Hvad skulle der så til, for at en given karakter skulle unlock den prestige class? Altså, det er måske lidt mere lege med tanker om det her med, hvordan kunne vi introducere noget tilsvarende, og hvordan vil man så unlock det? Altså, hvordan gater man det, uden at gate det på en kompleks måde? Altså, jeg synes, at så skulle man kunne overveje i hvert fald at lade det være et værktøj til DM i stedet for. Nu, den første mulighed, jeg i hvert fald ser, det er at lave det som en form for belønning. Altså at når spillerne har gjort x antal nok, eller de er kommet dybt nok ind i den her story arc her, at DM så måske unlocker, at hvis vi nu bruger Rogan som et eksempel her, at Rogan måske unlocker en assassin-lignende prestige class senere hen, når man ligesom har opfyldt nogle krav. Der er så for det første nogle ting, der selvfølgelig kan være spændende at tænke på der. Hvad hvis den her rogue har valgt rogues assassin subklassen i forvejen? Så er det måske i hvert fald vigtigt, at man så kigger på, at de eventuelle abilities, der kommer, at de i hvert fald skal have noget synergi i sig, og ligesom kan arbejde sammen. Selvfølgelig kunne det også være spændende, så hvis man så har valgt at sige, jamen det er en helt anden subclass, den her rogue har. Han er måske Arcane Trickster, og bliver så pludselig belønnet med det her assassin kit her, og får lagt noget oveni, altså. Men jeg synes, at det kunne være en fed mulighed at bruge det som en form for narrativ belønning, for at man er kommet langt nok ind i historien, og spilleren har ligesom også været god til at spille bold med DM, og hver eneste gang, at DM ligesom serverer en eller anden opgave, der ligesom er relateret til det her, at spilleren griber det med det samme, og er meget sådan opfyldende over for det aspekt af det, og ligesom udfører det. At man så løbende sådan, det kan jo sagtens være, at de sådan arbejder for en eller anden Dark Brotherhood lignende faktion, og den her spiller her gør det, hvad de beder dem om. Og så den tidspunkt, så bliver han så belønnet med, jamen nu må du gerne blive initiated ved os, og få nogle ekstra abilities altså. Så der er noget træning, der kommer ind, og det er sådan, uden lige sådan at i hvert fald at sætte op endnu indtil videre, hvad det her kit her det kunne indeholde, så synes jeg, at det er den måde, man godt kunne starte det på. Altså, at det måske også ovenikøbet er en overraskelse til spillerne, at de pludselig sådan opdager, jamen hvis vi bliver ved med at spille bold, og det ved jeg godt, det lyder farligt, når man siger sådan, men hvis vi bliver ved med at spille bold med vores DM, så har han også noget til os. Så jeg er jo bravende enig der. Du sidder jo nærmest og taler lige til den indre Morten her. Det der var med prestige-klassen, kan man sige, det var jo egentlig, at der havde oftest, i hvert fald hvis man gør det by the book, behov for at være noget DM-involvement. Så jeg kan ikke godt lide det her med, at du siger, at ansvaret skal ligge lidt mere over på Game Masteren, ikke? Og det kan man sige, det der er farligt ved dit forslag, jeg er meget enig i dit forslag, skal de slås fast, det er jo, at de typer, der godt kan lide at planlægge deres karakterer, og dem skal vi også altid huske, der er nødt til at være plads til, og det skal man align med sit bord og sådan nogle ting, ikke? Men de vil nok have sværere ved det her med det, ikke? Fordi at du har ligesom, her i princippet, til en vis grad Game Masteren, der sidder lidt med kontrollen, ikke? Man kan jo godt have noget aftale med GM-spiller, hvordan man vil køre det narrativt for at komme hen og udløse den her Assassin Class, for eksempel, ikke?
Men jeg synes jo netop, at det er det fede ved det, fordi at indgangsvinklen bliver mere noget, som passer tematisk til din karakter, ikke? Og det er også noget, du faktisk rollespiller dig efter ind i verden, så det ikke bare lige pludselig siger, hokus pokus, level up, nu kan jeg sgu også trylle og springe i skyggerne og sådan nogle ting der, ikke? Men hvordan så som DM, altså nu tror jeg bare, for at vi ikke skal gøre det alt for teknisk og sådan her, lad os bare lege, at nu har vi de her forskellige prestige classes i 5e, og de har lidt mere de her, det lyder negativt, det mener godt, fluffy krav, fordi at det er sådan mere op til GM, hvordan man styrer det. Men hvad så, altså, er det bare åbent slaraffenland, eller er vi mere over i, altså, fordi jeg sagde det jo selv lidt tidligere, ikke, at jeg synes jo i hvert fald, at det skal være mere troværdigt, eller noget, der matcher på din karakter. Så hvis jeg har en fighter med 8 intelligens, så tænker jeg ikke nødvendigvis, at jeg kan opfylde kravene for at blive, hvad ved jeg, Mystic Third, eller hvad det kunne være. Altså en eller anden stor magisk karakter. Vil være sådan noget med, at man aligner med sine spillere? Altså, jeg tror, jeg er lidt skæv på den her, men jeg har før fortalt den her lille historie om, jeg havde, ikke, hvor jeg rewardede mine spillere med en sorcerer level, fordi de drak noget magisk vand og sådan nogle ting der, ikke? Og det gik jo fuldstændig galt. Og man kunne jo godt forestille sig, at der kunne være nogle magiske scenarier eller et eller andet, der gjorde, at man kunne komme til at belønne sine spillere i den forkerte retning. Så det er mere for at sige, du starter med at lægge ud med at sige, at det er nok mere en DM-opgave, men hvor meget skal spilleren være involveret i den beslutning her så? Så spilleren behøver ikke være så meget involveret i det, men det kan give nogle rigtig gode samspil, i hvert fald ved at involvere spillerne en lille smule. Hvis, nu bruger vi lige lidt af det her eksempel her, du snakker om her med, at hvis man ikke er klog nok, for eksempel, altså, jeg synes faktisk, det er et rigtig godt eksempel, du bruger her, fordi i de gamle prestige classes, der var det jo sådan noget med, at der var der jo den her kære base attack bonus, BAB, som det hed, at der skulle være op på et vist niveau, som gerne blev afspejlet med, at man var tilstrækkelig nok level til at kunne opnå det. Og det er rigtig kedelig nørdet snak. Men i dag, der er det jo mere sådan, hvis man multiklasser, så siger bogen jo, at du ligesom skal have din main stat, den skal gerne være 13 plus, og den main stat, du multiklasser over i, skal også være 13 plus. Så hvis du er fighter, så er det gerne din styrke eller dex, og hvis du så vil over i wizard, så skal det være din int, der så også er 13 plus. Og alle de her stats skal jo ligesom være på det rette, så du skal kunne opfylde det, du multiklasser væk fra, og opfylde det, du multiklasser over i henholdsvis. Sådan noget her, det kunne man jo også godt gøre ved sådan en assassin-lignende prestige-klasse her, man så laver. Altså vil det jo så være oplagt at sige, at det er selvfølgelig dex, der stadigvæk skal være 13 plus, eller sådan noget, for eksempel for at kunne nå over i den. Det, hvad der så også gør det spændende dog, det er, hvis spilleren ikke opfylder de krav. Hvis vi nu siger, nu siger vi den der med, du nævner faktisk Mystic Third, det er også en rigtig sjov en fra Third A, en der både kunne kaste Arcane og Divine Spells. Det kan sagtens være, lad os sige, at han er startet som en cleric, så han opfylder visdomskravene, men han er ikke intelligent nok. Han mangler måske 2 intelligens, han er måske kun på 11. Så kunne det jo, men han ønsker stadigvæk at komme over i den her klasse her. Så kunne det også være rigtig spændende, så at DM så begynder at gøre spilleren opmærksom på, at du opfylder ikke helt kravene endnu. Vi har brug for, at du får lidt mere intelligens. Så skal spilleren også pludselig begynde at finde ud af, hvordan opfylder jeg så de krav? Er det nemmeste og ligesom at vente x antal levels, hvor man så kan få et ability score increase og smække dem ind for så at opfylde kravene? Eller sætter det gang i spilleren, at han drager ud i verdenen for at lede efter et magisk item, som jo findes, som kan skrue din intelligens op? Den der Tome of Manual Intelligence, whatever, et eller andet altså. Det giver jo også ligesom noget ekstra historie undervejs altså. Jamen det kan jeg egentlig godt lide. Det er egentlig lidt sjovt, hvor dumt det kan lyde, at man gerne vil finde en bog, der gør en mere klog. Ikke? Selvom jeg tror, hvis der fandtes det i virkeligheden, vil vi alle sammen nok godt kunne læse sådan en. Men jeg er egentlig meget enig, at på den måde kan man ligesom sætte nogle scenarier op, der kræver noget in-game effort. Og det er jo det, jeg er en sokker for, at det altid er noget, der skal håndteres in-game. Der er fint, at der er en begrænsning mekanisk, som du også selv siger, ikke, om det her med, at vi skal have 13 i mainstaten og sådan nogle ting. Og det er jo også fordi, at det skal kunne hænge sammen på en eller anden måde, ikke? Og der er også nødt til at være nogle regler, der ligesom holder hele skelettet samlet, kan man sige, ikke?
Men jeg synes, det er super fedt. Kan vi skubbe det over i, at det i en stigende grad er nogle mere narrative krav, for at du opnår de her ting her, ikke? Så har det også fint med, at det kan godt være at sige, prøv at høre, du skal mindst være level 6, eller du skal mindst, jeg ved ikke, være så stærk og sådan nogle ting, fordi nogle ting skal også igen virke troværdigt og sådan noget der. Men at man så på en eller anden måde giver spillerne for en mulighed for at kunne opnå det. Ikke? Man kan sige, at har du intelligens 5, og du skal op på intelligens 13, så er der lang vej derop, ikke? Men så kan man sige, at så må spilleren, eller karakteren jo indgame, så leve med den skuffelse, at de aldrig bliver wizard, ikke? Altså, virkeligheden kommer også med den form for skuffelse, ikke? Altså, hvis jeg gad at være professionel fodboldspiller, vil jeg nok aldrig blive det, fordi det har jeg ikke statsene til, eller evnerne til, ikke? Altså, sådan vil det jo altid være, ikke? At man bliver ikke kondiløber, hvis man sidder i rullestol og sådan nogle ting, ikke? At man er nødt til at spille med de stats, man har også, til en vis grad, ikke? Men hvis man sådan lige er på the brink of, man kan se, hvis man investerer i et eller andet, man kan opnå det, jamen, så er det sgu da meget cool. Det lægger op til en masse narrativt. Så enig. Og igen, hvis man vil lægge op til noget, der er narrativt, altså udover at attributen her, staten, som vi snakker om her, den skal op, så kan der også være andre ting. Altså, der kan også være, at der er nogle af de her prestige classes, de kræver, at du ligesom har nogle proficiencies i nogle skills. Igen for ligesom at afspejle, at før, der skulle man jo have x antal ranks i de her forskellige skills, for ligesom at kunne opnå det. Og hvis vi så siger, nu leger vi sådan lidt med den her assassin igen, hvis vi så siger, der sætter man måske kravet til, at det skal selvfølgelig være sådan noget stealth og deception, der ligesom kunne være proficiency-kravene derfor. Og hvis spilleren så ikke opfylder for eksempel, lad os sige, deception, jamen så skal vedkommende også ligesom ud og lære, hvordan får man en proficiency. Altså fordi at sådan som reglerne siger det, så er der ikke så mange ekstra måder at få de proficiencies på, end dem du har startet med, altså. Og det synes jeg, det er et rigtig stærkt værktøj til DM'en, fordi spillerne vil jo altid have noget downtime imellem de her forskellige eventyr, de nu kommer på. Og vi gjorde det også her sidst i Greyhawk, hvor der pludselig var en, der sådan fik lov til at lære et ekstra sprog, altså. Og det er også noget, der kunne være noget fedt noget, fordi spilleren selv begynder jo også at gå ud og lede efter, hvordan kan jeg få den her proficiency i deception, hvis det her nu er det kit, jeg gerne vil opnå, altså. Så er det ikke længere kun, at det er noget powerniveau, man sigter efter, men man leder også efter en historie, der ligesom retfærdiggør, at nu får jeg lov til det. Det kunne lige så vel være, at en anden en, hvis vi nu siger en eller anden form for cleric, der vil udvide, og måske have en eller anden prestige class, der giver adgang til andre domain powers, så kunne det være en pilgrimsrejse i sig selv med, at den her cleric skal rundt og ligesom vandre ved de hellige steder til de her forskellige guder, for ligesom at få velsignelserne. Så der er en masse historie, der kan være gemt i det, hvis man bruger det rigtigt. Jamen, jeg tror ikke, jeg har meget andet at sige, end jeg er egentlig meget enig i det, fordi at det er... Nu har jeg synes, vi har sagt det mange gange, ikke, at kan man styre det mere narrativt, og så, jeg vil sige, understøttet af det mekaniske. Fordi så havner man sgu ikke ud i den her situation her, hvor man på level 4 har taget et forkert feat, og så er det bare ærgerligt, når du er level 8, kan du ikke længere opnå det. Altså, det vil være super ærgerligt. Og det er vel lidt de her... Jeg ved ikke, om der er et ord for det, men du ved, når man i gamle dage, når man bygger sin karakter, der kan du nogle gange komme til at gå i en fælde, ikke? Fordi at der skal man da huske, der var jo også feats og sådan nogle ting, der tjenede efter hinanden, ikke? At det her feat krævede det her feat. Og hvis du så har gået et skridt forkert undervejs lige pludselig, ikke? Jamen, så sidder du i en eller anden fælde, hvor du nu skal investere yderligere levels, inden du egentlig kunne få din prestige class, ikke? Så hvis vi... Og det er vel også det, de har arbejdet lidt på, ikke? At reducere det her med, at der skal være i hvert fald en mindre lower barrier to entry, for rent mekanisk, når vi snakker subclasses nu, ikke? Og så at man ikke havner i de her fælder, hvor man spækker i en forkert retning. Så jeg er all for it. Kan vi styre det mere narrativt? Det vil ikke sige, der er en lille alarmklokke i mit baghoved, der altid ringer, ikke? Fordi at jeg har jo det der med, at der er også nødt til at være noget balance i tingene, ikke? Altså vi kan, som jeg sagde før, man kan vel house rule lige så tosset man vil ved sit bord, ikke? Og sådan nogle ting. Jeg har dog altid til en vis grad en tillid til regelsættet, er lavet ud fra en eller anden form for balanceprincip. Og så man skal, altså det jeg siger bare, at man skal gøre det med noget, gå ind i det med noget forsigtighed, så længe at der ikke er noget mere flest ud, altså nogle mere dybe regler på det, giver det mening, hvad jeg prøver at sige.
Jamen, det giver fin mening. Det der dog, og jeg er som udgangspunkt også enig i det her med, at der skal altid være noget balance i det. Nu siger jeg så til gengæld også bare noget helt modsat noget derovre. Det er, at vi er nødt til at anerkende og indse, at balancen, den vil vi aldrig kunne opnå helt konkret altså. Fordi at hvis vi tager 5E, altså, så er spillet, det har ubalancer i sig. Når du, og de har prøvet på at rette det med 24-udgaven kontra 14, men de har stadig ikke formået at gøre det helt. Heldigvis er der ikke mange af spillerne, der nødvendigvis får lov at se den der ubalance der. Men så snart du kommer op i et højt nok level, jamen så stikker spellcasterne bare af. Altså en fighter, en ranger, en rogue og sådan noget der, kan ikke følge med længere i det powerniveau, som en wizard eller en sorcerer eller en cleric er i stand til at udføre med de spells, der bliver givet vedkommende til rådighed. Det er egentlig også nogenlunde enig med dig. Jeg synes jo bare, at lige nu står huset, og det kan godt være, at huset står lidt skævt, altså huset her er selve spillet, ikke? Men så skal vi også bare passe på, at hvad vi prøver på at modificere den her bygning med, at den ikke bare, at det er ikke det, der får den til at vælte helt, ikke? Det jeg altid er bekymret for, det er bare, at så går kreativiteten i GM over eller en spiller, og så får man lige pludselig designet et eller andet, fordi at man synes, det passer godt ind, eller fordi det er sejt, eller hvad det måtte være, uden egentlig at bekymre sig for meget om balancen. Og så sidder man lige pludselig med et bord, hvor der er en spiller, der bare lige pludselig i et eller andet aspekt er overdrevet vild. Og hvad gør man så der? Jamen på det første, så har du 3-4 andre spillere, der sidder ved bordet og føler sig potentielt ladt udenfor, eller synes bare, okay, det virker lidt plat, det der, ikke? Altså, der er mange aspekter af det, der hurtigt kan gå galt lige pludselig, hvis du vælger at sige, at i morgen, der kan alle spellcasters quit på deres spells, ikke? Altså nu ved jeg godt, det har du, som vil du aldrig gøre det, nu bare for at sætte det på spidsen, ikke? Jamen, så vil alle fighter, så vil krigerne, eller melee-klassen lige pludselig så sige, eller alle de ikke magiske klasser, må vi hellere formulere det som om, jamen, så vil de jo lige pludselig føle, nu føler de sig ikke selv så vilde længere i det, de kan bidrage med, fordi at de andre stikker yderligere af, eller sådan nogle ting, ikke? Så det, min bekymring er egentlig ikke, fordi at, jeg siger også selv, at jeg er ikke en ret teknisk stærk spiller, så min bekymring er egentlig aldrig, at reglerne bliver kludret og mudret i den forstand. Det er faktisk bare mere, at du får skabt noget ubalance i kraft af, at der vil være nogen, der sidder tilbage og tænker, hvorfor det? Ikke? Altså, så jeg er altid ekstremt skeptisk. Måske ikke ekstremt, men jeg er altid meget skeptisk, hvis man introducerer nye ting. Du ved også, når vi to til at diskutere ting, jeg kommer hurtigt med de øjne og kigger på det og siger, giver det mening? Er det ikke lidt for vildt? Du vil også nogle gange kunne høre mig sige, er det ikke lidt for svagt? Jeg tror oftest, det er det modsatte dog, ikke? Fordi jeg synes, at det skal være sådan, så alle ved bordet føler, det er fedt, når det sker, ikke? Giver det mening? Jamen, det giver fin mening, og ja, du har jo i hvert fald tit den der sådan lidt mere forsigtige tilgang til tingene. Lidt mere med omhu i forhold til balancen, og det er fint. I forhold til det, jeg vil lige slå noget fast, bare lige for, så vi er sikre på, at vi ikke har misforstået hinanden dog, fordi nu siger du det der med, at i morgen, der kan alle crit med deres spells. Det skal jo så, i forhold til det, hvad vi har snakket om, så det, hvad der bare ved Arcane Tricksteren, det var jo, at han måtte bruge sneak attack i forhold til sine spells. I dag i 5E, hvis en spell kræver et sneak, eller hvis en spell i dag i 5E kræver et spell attack, så kan den crit, hvis man ruller en 20'er. Ja, det er mig, der siger forkert. Jeg er helt med. Jeg ved ikke, det slog mig lige, da du sagde det. Jeg har faktisk selv sagt crit flere gange, hvor jeg skulle have sagt sneak attack. Så alle de gange, jeg har hørt mig sige det omkring spells tilbage i tiden, så antager jeg sagde sneak attack. Ja, godt. Fair play. Godt. Det er bare, så vi er enige i forhold til den der. Og det skal så også siges, at nu har Wizards of the Coast, de har jo faktisk lavet en Unearthed Arcana her for noget tid siden, hvor de lagde nogle magiske subclasses med ind, og hvor Rogan faktisk får en, der principielt set kan gøre noget med, at han får lov til at tilføje nogle sneak attack terninger til en spell. Eller noget lignende noget i hvert fald. Men igen, så længe det er en Unearthed Arcana, så er det også bare sådan noget lidt mærkeligt noget at tage fat i, fordi det er jo ikke officielt. Og så er det jo sådan, skal man bruge det, skal man ikke bruge det, og det er også noget, hvad der sådan ligger ved bordet, hvad de siger der altså. Men ja, som udgangspunkt, så er det i hvert fald vigtigt, at man også kigger fornuftigt på det, og ligesom også
tør sige, jamen, duer det her overhovedet? Man skal ikke bare blindt kaste sig ud i alt det her, altså nødvendigvis. Altså man må godt være, som du er, Morten, og så lige tænker, jamen, duer det her i det hele taget? Er det for stærkt? Er det for svagt? Altså, i stedet for bare at sige, nu gør vi det fandme. Jo, men jeg tænker også lige, at jeg vil nævne det her, fordi at hvis det ender med, at i morgen, så har de introduceret, at nu er der cases, hvor du kan få lov til at sneak-attacke på dine spils og sådan nogle ting der, så vil jeg have mere tillid til det. Vi kan altid diskutere, hvor meget tillid vi skal have til hele spillet og sådan nogle ting, ikke? Men grunden til, at jeg vil have mere tillid til det, når det kommer derfra, det er trods alt, at det er nogle folk, der sidder og arbejder med det her, som forhåbentlig et fuldtidsarbejde, ikke? Som sælger og sidder og dyrker det, får løn for det, så de kan sidde og tænke over det, grave sig ned i det, ikke? Hvor når vi andre, som oftest finder på et eller andet, ikke? Så er det sådan noget, vi har måske overvejet et par timer, ikke? Og så vi har umuligt kunne afdække alle vinkler og ting og sager på det, ikke? Så jeg vil altid have mere tillid til noget, der kommer enten fra noget officielt, eller fra nogle af de, hvor man ved, at det er nogle nørder, der sidder og dyrker det her, fordi de nærmest har en karriere gjort ud af det, og sådan nogle ting der, ikke? Det er vel lidt det samme som, når man sidder og ser en Minecraft-YouTuber, der bygger den her fede bygning, og man sidder og tænker, fuck, hvordan fandt han på det? Og så tænker man over den, ja, vedkommende dyrker det fuldtids, ikke? Så det er jo klart, at min lille træhus derhjemme, jeg har en team til at sidde og udvikle, ikke kan måle sig med det, han kan sidde og bruge 14 dage på, ikke? Altså, det er bare for at sige, at det er der, det kommer fra, ikke? Jo mere tid, du kan dedikere til noget, og selvfølgelig også, hvis du er ekspert i området, jo mere troværdigt vil dit resultat som oftest være, ikke? Du vil heller ikke have mig til at bygge en tilbygning til dit hus kontra en håndværker, jo. Nej, men der er andre ting, jeg så vil have tillid til, ligesom at lade dig gøre. Og den der tillid, der du snakker om der, den er jeg faktisk ikke enig med dig i, så faktisk. Altså, fordi med den historik, som Wizards of the Coast, de ligesom har vist her over de sidste par år, i forhold til det materiale, der kommer ud fra dem af, så er det altså begyndt at blive en smule tyndt fra dem af. Det er også lidt tankevækkende, og nu ved jeg godt, nu ryger vi ud i en af de her gode tangenter igen, men det er tankevækkende, at de ikke har planlagt nogen udgivelser af bøger, i 26 i hvert fald her nu i skrivende stund altså. Så der er bare blevet en fuldstændig radiostilhed fra dem af, altså der er ikke planlagt at udkomme noget. Det hvad vi har set over det sidste stykke tid fra dem af, det er egentlig bare en masse playtest i form af noget Unearthed Arcana, de smækker ud, og spillerne ligesom kan få lov til at se, er det godt eller skidt. Og 24 havde også en rough start i forhold til 2014, altså fordi at der i bund og grund ikke skete så meget forskel. Og nu er det ikke fordi, at jeg ligesom vil sætte mig selv op på en pedestal, men noget, der findes andre mennesker med lige så meget baggrund som os, altså som har spillet rigtig mange år, og nogle af dem gør det bedre end andre. Hvis der vil være nogen af dem, der så lavede et eller andet, så vil jeg stadigvæk have tiltroen til, ud fra deres anciennitet, om de er gode til dig, så vil jeg ikke tænke så meget på, om de tager det som et fuldtidsarbejde, og får løn for at gøre det. Og det må du også i hvert fald også kunne se, for eksempel ud fra dit programmeringsniveau, altså som du arbejder med. Der er dem, der arbejder med det, og der er dem, der har fiflet hjemme i garagen med det i 30 år, og stadigvæk er dygtige til det jo. Der vil jeg sige ja og nej. For det første tror jeg, du misforstår mig en smule, for det handler ikke om, at det bare er fordi, at folk får penge for det. Det var bare som et eksempel, ligesom for at slå fast og sige, folk, der har tiden i deres liv, om det så er professionelt eller privat, lad os starte der, til at sidde og bruge 8-10 timer om dagen på det her, vil jo unægteligt have et bedre grundlag. Så kan man diskutere evner ved siden af, ikke? For det, end os andre, der måske kan bruge 2-3 timer i ugen på det, eller hvor meget man nu bruger, ikke? Det var egentlig mere for at sige det. Jeg vil dog sige, at en udvikler, der er autodidakt i 30 år, måske imod en udvikler, som er uddannet og har arbejdet i 10 år, vil jeg tendentere til, og det er baseret på erfaring, til at stole mere på den uddannede. Jeg startede selv som autodidakt, og jeg tog uddannelsen, fordi jeg blev meget godt klar over, at der var mange ting, jeg havde svært ved. Ikke? Fordi at når du er autodidakt, så lærer man sådan lidt mere efterhånden, som man får behov for. Og så er der bare en masse viden, du ikke har om, hvor det var fag, det nu måtte være. Ikke? Nu kan jeg kun relatere til programmering her, ikke? Men den formelle uddannelse, der ligger omkring det, gør bare, at der er nogle aspekter, du får ind, som du højst sandsynligt ikke vil vælte over selv. Så jeg vil sige, at man skal ikke kæmpe sig
folk, der... Nu kan man diskutere, jeg ved ikke, om man bliver uddannet for at lave D&D, det er sådan helt tredje. Jeg håber og tror på, at der er folk, der har studeret noget game theory og ting og sager ved siden af, ikke? Men for lige at vende tilbage til det, du siger med, at systemet, at du ikke har meget tillid til det. Og det er også derfor, jeg ligesom pakker ind og siger, så kan vi altid diskutere, hvor meget tillid vi har til systemet i det hele. Men jeg vil så også bare sige, at hvis Wizards of the Coast har svært ved at balancere det her system, det taler måske mere om det er systemet, der er flawed end noget andet. Men hvis de her folk, som kan dedikere rigtig, rigtig meget tid til det, forhåbentlig, jeg ved ikke, hvad der foregår bag scenen hjemme med dem, og de har svært ved det, så gør det vel unægteligt bare endnu sværere for os andre, hvis du kan følge mig i den, ikke? Altså, så hvis systemet fundamentalt er flawed i forvejen, som det jo måske indikerer, og Wizards of the Coast har svært ved det, så har vi andre vel dermed også endnu sværere ved det, ikke? Det har vi. Det er der ikke andre måder at sige på. Selvfølgelig er det vil være svært at rette op på. Der ville måske være nogen, der vil have nemmere ved det end andre. Altså, jeg tror ikke nødvendigvis, at jeg ville kunne gøre det. Altså, jeg vil nok give det et forsøg, men jeg tror ikke nødvendigvis, at jeg vil ikke kunne lave et perfekt balanceret spil. Altså, det vil jeg ikke kunne gøre. Men jeg vil i hvert fald give det et ihærdigt forsøg, og det tror jeg også, der er andre, der gerne vil. Altså. Og ja, mere der vil sikkert sige dertil. Nej, man kan sige, at en ting, der, hvis man skal se det som for- og modargumenter, og lægge en bold over på din banehalvdel og hjælpe det til derovre, man kan sige, at det, der er fordelen ved, at når os nørder sidder og dyrker det her, det er, at vi ikke underlagt alle mulige mærkelige regler. Altså, der kan være... vi har før været inde på det her før, ikke? At der er jo ingen tvivl om, at især 5e har været meget påvirket, jeg vil næsten bruge ordet gennemsyret, af den her woke-kultur og sådan nogle ting her, i hvert fald til en vis grad, ikke? Og ikke at det skal blive en diskussion omkring det er bare for at nævne et eksempel på, at der er sikkert nogle regler og politikker og ting og sager, som kan begrænse de her udviklere i en eller anden retning, som vi andre kan se os fri for, ikke? Så skal man tale om, og det er også derfor, se på computerspilsverdenen, det er måske et meget godt eksempel for at tale dit argument lidt, ikke? Nogle gange til nogle computerspil, der kommer der jo mods til spillene, som bare gør spillene markant bedre. Jeg vil så også sige, at hvor der kommer 50 mods, der er elendige, så kommer der et mod, der er godt, ikke? Men bare for at sige, at der er nogle gange, der sidder der altså bare nogle unikke hjerner derude, der virkelig bare kan skrue noget fornuftigt sammen, ikke? Og jeg kan jo hverken sidde og sige for eller imod, om du potentielt er en af de hjerner på nogle af de punkter her, ikke? Så det er jo heller ikke for... Jeg kan godt mærke, at man skal passe på, at man ikke kommer til at sige, prøv at høre, vi kan ikke gøre det bedre end Wizards of the Coast, fordi det kan vi sikkert godt nogle gange. Jeg siger bare, at der er en sandsynlighed for, at de har haft mulighed for at dyrke og balancere det mere, end vi kan, ikke? Fordi at det burde være noget, de bruger meget tid på. Jeg tænker, nu har vi måske kogt suppe nok på den. Ja, altså, jeg vil i hvert fald sagtens godt kunne fortsætte lidt for længe på den, så den må vi nok heller bare afslutte der, for ellers så bliver det en smule langhåret at lytte på til sidst, altså. Men i hvert fald Prestige Classes, dem synes jeg da, dem fik vi da egentlig i hvert fald vendt, altså en smule i hvert fald. Også snakke lidt om, altså, kunne det komme over i 5e? Altså, jeg vil jo egentlig sige, det kan man jo godt, vil jeg i hvert fald påstå. Alt efter, hvordan man ligesom afgør det ved bordet, altså, og hvordan man gør det. Men omskriver man det fra gammelt materiale, eller bruger man måske den der indgangsvinkel med, at DM har lov til at bruge det som noget belønning til spillerne. Det kan man jo så lade være op til det enkelte bord. Nu kunne det jo selvfølgelig være spændende at høre selvfølgelig, hvad lytterne derude de siger i forhold til det her. Altså er det her noget, man har arbejdet med før? Er det fuldstændig nyt at høre, at der var noget dengang, der hed Prestige Classes at arbejde med? Skriv endelig ind, hvis man har et eller andet input til det her. Det vil vi gerne prøve at høre. Og indtil næste gang, så ses vi ved bordet.